tecken. Hej. Sorry, har du 10 minutter? Kan du hjælpe med min hjemmearbejde på dansk? Bitte. Hvad skal du bruge? Prøv igen. Kan du godt Hjælpe? hjælpe Ja. med min hjemmearbejde på dansk? Med dit hjemmearbejde? Ja. Jeg tror ikke helt, jeg forstår. Jeg tegner til at lave en interview med en dansker. Okay, ja, nu skulle jeg lige være med. Og hvad skal det handle om? Kan du godt gentage? Hvad handler? Hvad skal du spørge om? Musik. Musik? Ja. Også, kan jeg også filmen der til min lærer? Ja. Super. Hvilken slags musik kan du bedst lide og hvorfor? Jeg kan bedst lide dansk musik. Fedt. Kan du lide at synge, og går du der ofte? Ja, Ja. jeg synger tit. Kan du demonstrere? Nej, jeg er lige ved at blive interviewet her. Om musik. Du kan komme og være med. Okay, næste. Hvad er din største musik? Mit største musikalske eller talent? Jeg tror ikke, jeg har noget. Nå? Nej. Du synger da? Jeg synger. Jeg kan ikke spille. Okay. Har du en yndlingssang lige nu? Jo. Jamen, jeg kan faktisk godt lide den der med, at vi nedlægger forsvaret. Med Hågum. Elsker du Æblemand? Æblemand. Den er i hvert fald sunget meget, da jeg var spejder.